sammen. I dag der vil jeg godt lave en anmeldelse, gennemgang af min fiskestang, den her Space Spin. Hvis det er sådan, at I gerne vil se mere af de her slags videoer her, der kommer flere anmeldelser af grej, jeg har. Også hvis det er sådan, at I skriver ned i kommentarfeltet ting, I godt kunne tænke at høre om, noget I har set, jeg står og fisker med, og I godt kunne tænke at høre en anmeldelse om det. Endelig skriv det ned i kommentarfeltet, og så subscribe min YouTube-kanal. Kommer et logo her, og så skal I lige gå lidt længere ned, og så skal I lige trykke abonnere. Og så er der også lige sådan en klokke, hvis I gerne vil have, der kommer gode nyheder. Så, men lad os da lige komme i gang med og så anmelde den her Space Spin. Jeg har gået længe og gerne vil have den her Space Spin. Jeg synes designet på den er udover hvad man ellers ser. Det er et dansk design. Det synes jeg der er super fedt. Der er virkelig lagt nogle tanker bag ved det her fiskesæt her. Den her fiskestang. Som I kan se, så er det en Space Spin. Jeg har den i 10,5 fods 7-28 gram. Det her, det er en for sindssyg stang. Altså, når det er sådan, at jeg har fisket i put and take og ude ved kysten, så har jeg altid gerne vil have en stang, der er en lille smule blød, hvor jeg sådan, at følingen den er fænomenal. Man kan mærke alt. Det er meget vigtigt for mig, at jeg kan mærke, hvis det er sådan, at mit arm det roterer, eller hvis det er sådan, at jeg får de små nip. Det er virkelig vigtigt for mig. Og derfor, så dengang, hvor jeg gik på markedet, hvor jeg skulle have en ny stang, der var jeg slet i tvivl om, da at jeg havde hørt flere anbefalinger af den her stang her, og grundene til hvorfor, så var jeg slet ikke i tvivl om, det her det var stangen for mig. Designet her, det er simpelthen det her kork. Det er så dejligt, og det er bare i topkvalitet. Det her gun grip, de har lavet hernede, når det er sådan, at du kaster, det er simpelthen det er fænomenalt, og det giver dig lysten til, at du gerne vil stå, og du gerne vil kaste rigtigt. I forhold til kasteevnen, der den her, det er en kastekanon. Jeg kaster så langt. Min tidligere kyststang og også min åstang på daværende tidspunkt, den var noget stivere. Når jeg stod ude ved kysten, jeg skulle lægge meget mere energi i at få den samme afstand, som jeg gør i den her. Den her, den er simpelthen så let. Stangen, den vejer omkring de 200 gram. Mit hjul, det er det her setup her, det er med en direct, og den vejer omkring de der 186-188 gram. Jeg skal ikke lige tage mig helt på det. Men man har et sæt her, som der vejer under 400 gram. Jeg kan gå en hel dag ude ved kysten. Jeg kan gå en hel dag ude ved åen, uden at have besvær, uden at føle, at det her det bliver tungt i længden. Den er så let, så det halve kunne være nok. Det at fight fisk på den, det er fænomenalt. Jeg har været med til at fange små havørreder på 20, 30, 35 cm. De er skide sjove at fight på den her. Og jeg har fanget laks på den her. Og det er bare fedt. Det er simpelthen så fedt. Den føling, der er i stangen. Du har al fighten. Den er så fed, den stang her. Der er ikke noget med, at stangen den føles stiv og tung. Det er super fedt ved den her. Jeg fisker også ude i Limfjorden. Der kan jeg godt gå hen og så bruge noget lidt lettere grej. Så jeg har faktisk i tankerne også at anskaffe mig i den 9-fods, de har lavet, som der kun er 5-15 gram. Det kunne ikke passe bedre næsten, at jeg kun bruger de der 12-14 grams avn næsten, at jeg er ude i Limfjorden og fisk. Men i dag, der står jeg ved Syddjurs Djursland og står og fisker. Og der har jeg de her 20 grams. Jeg har lige været i gang med den her. Og en 20 grams Hansen Hotshot. Og den kaster fænomenalt. Jeg kunne også godt tænke mig, når det er sådan, at vi når næste år, når vi næsten at laksesæsonen den starter igen, så kunne jeg helt vildt godt tænke mig faktisk også at få den i den stærkere udgave, den der hedder 15-50 grams, til de tunge laks. Hvis det er sådan, at det er catch and release, og du gerne vil have dem hurtigt ind, og du gerne vil have dem fighted, og det er dig, der har magten 100%, så vil jeg helt vildt gerne have fat i Space Spin i 15-50 grams. Jeg er slet ikke i tvivl om at have prøvet den her, og have gået med den her.
Der er slet ikke tvivl om, at jeg skal have 9 og 9 fods, og jeg skal også have den 10,5, der hedder 15-50 grams. Jeg er dybt forelsket i den her stang her. Og hvis det er sådan, at de andre hvis der er nogen af jer, der går og føler, at I er i tvivl om I skal bruge de her 32-3400 kroner på sådan en Space Bend stang her, så kan jeg kun fortælle jer én ting. Det er, jeg har ikke prøvet en stang, der er i den her prisklasse her, der når den her til sokkerholderne. Hvis det er sådan, at det er føling, og det er sjæl og passion, designet, der ligger i, den her, det er en komplet stang. Den har alt, og det er simpelthen så fedt. Men det var så en kort lille anmeldelse for mig af, på at jeg er vild med den her stang her. Hvis det er sådan, at I tænker, at der er noget, der skal prøves, smid det ned i kommentarfeltet. Og endelig subscribe på min YouTube-kanal. Så er der ikke andet end at sige knæk og bræk derude. Hej.